Leder du efter et komfur, som du altid kan regne med, giver dig din mad den mest perfekte tilberedning, ligegyldigt hvad det er, så er den her ovn udstyret med et helt særligt ventilationssystem, som kombinerer det bedste fra traditionelle og moderne ovnes design. En af fordelene ved et induktionskomfur er, at du får helt utrolig opvarmning af dit kogegrej, og derudover så er varmen også super let at regulere. Så hvis du fx har haft et produkt med gastilslutning, så vil du altså ikke blive skuffet over induktion, da de er lige gode. Og med modellen her, der bliver rengøringen let som ingenting. Ovnen rengøres ved hjælp af pyrolyse, så du kan koncentrere dig om madlavningen, uden at skulle tænke på, om ovnen bliver snavset. Med automatisk pyrolyse selvrens Active Clean rengøres ovnen helt grundigt. Funktionen pyrolyse opvarmer ovnen til 500 grader, så alle rester fra bagning, grilling og stegning forvandles til en aske, som let kan tørres væk med en klud. Hvis du bruger funktionen lynopvarmning, så varmes ovnen ekstra hurtigt op, men uden at bruge mere energi. Eksempelvis varmes den op til 175 grader på ca. 5 minutter. Kombinationen af klassiske og moderne egenskaber gør, at ovnen er uundværlig for alle, som ønsker et perfekt resultat. Især hvis du bruger varmluft Hot Air Eco. Ovnen i komfuret er velegnet til 3-4 personer, fordi den har et ovnrum på 66 liter. Dermed er komfuret altså et oplagt valg til de fleste køkkener og familier. Og modellen her findes også i en hvid udgave, hvis det passer bedre ind i dit køkken. Som en lækker feature, så er lågen udstyret med soft close, som giver dig en ekstra dæmpning af lukningen af ovnlågen.